Så er det nu, Mikkel. Er det nu, eller hvad? Ja, det er så. Mikkel, forresten, bøsseudgaven er Tintin tilbage. Han er ikke en pusse. Nå, hvad fanden er han så? En svagpisser. Åh, oh, oh. Vi går helt magas, fargas, gritata i det her billede. Fucking bitch, man. Hold kæft med det klinken, Magga. Ellers ender det med at kræfte mine boller spreder sig hurtigere end Ebola. Nå, tilbage til Mikkel. Kan vi ikke starte med en roomtour af din lejlighed, Mikkel? Står der sådan en fucking hvid kast, der ødelægger hele billedet? Ja, det er meget fint, Mikkel, men du skal være lidt mere varsom, du ved. Fordi hvis du brugte dit øjenæbler lidt mere, så vil du se dig køre en gul bil ud fra en vindue. Ah, det skulle jeg have gjort det der. Skal vi ikke tage fat i kærlighedslivet i stedet for, Mikkel? Fordi det må jo siges, at ham og hans kæreste er jo et rigtig sødt par. Det må siges, Mikkel, at med den bitte tegn, du har lavet ved hjørnet der, hva'? Det er du værdsætter det forhold, du har med en rigtig meget, hva'? Er hun så grim? Hvad siger Karsten til den her tegning? Kæft, kan man lyde mere som en delfin end hende. Men Mikkel, jeg ved godt, du elsker din kæreste. Det er sikkert bare dine tegneevner, der sikkert ikke er særlig gode, okay? Altså, det er også lige meget. Altså, jeg kender til alt med det der med dårlige tegneevner. Prøv lige at se, hvad en fan tilsendte mig engang. Nære-portræt med nære-læber over det hele. Men hvis der nu bliver tegnet en større skala af den her nære, du ved, som er tegnet af mig åbenbart, så vil vi jo blive nødt til at give ham en større dealer, du ved, fordi det har nære jo. Så vil det jo være det eneste plus ved det her, fordi, ja, det siger sig selv, at jeg har en lille gilder, mand. Nå, Mikkel, hvad hygger du ellers derhjemme med turtelduen, eller skulle jeg sige delfinen? Det er skiller i lukrummet. Mens du står op. Altså, nu går der lige to ting igennem mit hoved. Enten så kryber afføringen sig ned igennem dit ben, eller også kommer det ud af lille John. Jamen altså, når man lige har fået et nyt kamera, så skal man lige prøve at spille lidt åndssvagt på det. Ja, det er også meget fint, Mikkel, men skal du også spille med lille John ud over kameraet? Har regler for ombygning af kamera ændret sig drastisk, siden man må udsætte dem for så grusom voldtægt? Jeg tror, vi slutter her, Mikkel. Jeg synes kraftedeme, det har været hyggeligt at have dig på besøg, og vi ses nok en gang igen. Hold da kæft, det var godt nok nogle bøssede bevægelser, det der Mikkel. Hvis I er til sådan nogle bøsser som Mikkel og jeg, så vend endelig tilbage i fremtiden til endnu en episode af Kendte Blogger. Hils endelig delfinen fra mig. Måske er yoga noget, vi kunne lave. Det er sgu da nemt det der. Prøv nu lige at se her. Ej, nej. Fuck det der. Fuck det der.